På et eller andet tidspunkt i vores samarbejde med en bisdoktor og en kunde, så vil du sikkert blive inviteret ind til noget, der hedder Trello. Der får du bare en e-mail invitation af mig, og det er ganske gratis. Man signer simpelthen bare op her med sin e-mail. Helst den selvfølgelig, man er blevet inviteret til at bruge. De fleste mennesker har kun en til sit arbejde, så det er jo fint. Når så man er signet op her via sin invitation fra mig, så går man simpelthen direkte bare ind og deltager på det board, jeg så har lavet. Jeg har oprettet en fiktiv kunde her, der bare hedder Marmeladefabrikken. Og sådan her ser det sådan ud, når jeg starter et nyt board. Det jeg allerførst gør, det er, at jeg laver selvfølgelig lige nogle, det fungerer ligesom sådan en opslagstavle, hvor man trækker små noter rundt, små idéer og ting og sager. Så jeg plejer altid gerne at lave en her, der hedder ønsker. Det er bare boardet, og så laver jeg en næste række, man kan flytte sin lille post-it til måske skal godkendes, eller præ-talk, man lige skal tale ideen igennem, og så kan man bagefter så sige igangværende. Den er så i gang, den næste opgave, så den opgave, jeg kan prøve at vise, det giver lidt mere mening, når man begynder at putte nogle opgaver ind, og så afventer den måske en leverandør, eller en chef, eller hvad det nu kan blive, og så er det done. Så er den her lavet. Det er faktisk det, der skal ske i sådan et flow her. Jeg går lige tilbage her til den lille skærm, jeg har. Men det kunne være et ønske her, lad os sige, nu tilføjer jeg så en gul post-it, det kalder man så et kort. Det kunne være en ny funktion. Det kunne være at opgradere et site, en funktion, jeg kalder den bare X. Og så, når jeg så åbner den her, så kan jeg så tilføje en kommentar og beskrive min idé, så alle kan følge med. Jeg kan selvfølgelig også her, det er rigtig vigtigt, at lige putte nogle folk ind på den. Det kunne være de medlemmer, de kunder, de personer. Det kunne være en fra teknikken, det kunne være en anden supporter, det kunne være en tredjepartsleverandør. Det er som regel ikke. Som regel så er det grafik. Det er grafikafdelingen, teknisk afdeling. Er der noget økonomi i det, ting og sager, så gør man også det. Under labels her, der laver jeg gerne de her herinde, så skriver jeg lige den grønne. Det er godkendt for eksempel, eller det er andre. Ja, det er godkendt. Den tager vi der. Så er den i orden, og så tager vi lige også retter den gule. Det er teknik for eksempel. Det er forskelligt, hvad jeg finder på, og hvad jeg har lyst til at kalde dem, men også afhængig af, hvilken projekt man gør. Så giver man dem her navne, og så siger man, at den her skal selvfølgelig være sådan der, og den røde, og den er lidt grim, der har den der. Jeg retter den lige til. Den blå, det skal være, der er noget økonomi i det. Ja, et eller andet. Sådan der. Og så synes jeg, at det er et teknisk forslag fra mig, og det involverer nogle penge for eksempel, så er det en god idé at lave sådan der. Så det tilføjer, så har jeg tilføjet de member, nu er der kun mig, så jeg tilføjer bare mig selv, men det kunne være, at det kun var den ene person, eller alle personer, der skulle med, og så kan man sætte en dato på. Det er sådan set, når jeg så har beskrevet her, det kunne være ny fed funktion, så er kortet så færdigt, og så kan man jo, den næste, der så går ind, kan jo så skrive nogle nye kommentarer, at jeg synes sådan, og man kan vedhæfte, man kan alle mulige ting, sætte smileys og billeder på. Det er så ikke så vigtigt. Det, der er vigtigt her, det er, at man også lige husker at subscribe til de her boards. Man behøver ikke få alle. Alt det, der vedrører ens grafik, det er ikke nødvendigvis noget, jeg har lyst til at læse. Det kan være mellem grafikfolkene og kunden, og kun hvis jeg får en af mine etiketter på, der hedder penge, så kan jeg gå ind og kigge på det, eller teknik, eller den, der skal laves. Men så, lad os nu sige, at den her ene funktion, X, den er i gang, den er blevet beskrevet ordentligt, og alle medlemmer har beskrevet sig til den. Der kommer et billede op med, hvilke personer der er med. Så kan man jo så hoppe hen over her og sige, jamen, det plejer at virke. Ja, der var den. Det er noget med økonomi, og den gule, det er teknik. Og så man har sat det hele i gang, og diskuteret det ind igennem, og fundet ud af, at nu skal det faktisk besluttes. Så indkalder man den person, der skal beslutte det, eller også så siger man, det er så i orden. Så flytter en af os den bare over i gangværende. På den her måde, så vandrer de her gule post-it til opgaver, de vandrer, så alle kan følge med i, hvor langt er vi i den her sag. Det kan selvfølgelig godt lige pludselig være uoverskueligt, men så kan man arkivere nogle af dem. Og så det her, når den så er i gang, så kan man selvfølgelig stadigvæk alle skal gå ind og beskrive det, og gøre de ting, der du gør. Og det kan også være, at den afventer en ekstern, og så flytter den tilbage igen, og så frem og tilbage. Det er fint nok, men her der er det sådan vigtigt, når så er opgaven færdigt, jamen, så ryger den jo herud til den der ting. Og man kan også tilføje et nyt board, som har lyst til det. Det er ikke alle ting, man kan, når man er inviteret ind, så kan man kun se nogle af de ting, som er relevant for ens bruger. Herude er der en menu, og der kan man selvfølgelig også gøre det lidt mere festligt, gøre det lidt mere grønt. Man kan også blive guldmedlem og ting og sager. Man kan også
power-ups, og man kan lave stickers, man kan også tilsætte nogle kalendere og ting og sager. Her kan jeg tilføje nogle medlemmer, hvis jeg nu kendte nogen, der skulle være medlem af det her board. Og så er der altid en aktivitetslog, så man kan se, hvad sker der. Det der er herude også, det er, at man også i menuen som regel kan subscribe til hele boardet. Det er sådan rigtig spændende, fordi så får man altid alt, hvad der sker. Det er en rigtig god idé. Og der er også nogle settings og nogle labels. De her labels, nu har vi lige været igennem. Den kan man selvfølgelig også bare ret meget lyst til det. Eller foreslå en ny, man kan også kreere alt det, man har lyst til. Så det er faktisk bare Trello. Det er en rigtig god, lille, hurtig, nem måde at arbejde sammen på. Et mini-projekt kalder jeg det. Hvor man her i Marmeladefabrikken har fået en idé. Det kan være kunden selv. Dig, der opretter den her til en ny funktion, eller en ny spændende ting, du synes, det kan være en fed slider, eller whatever. Og så går vi i gang med at tale om den. Du beskriver den, når du synes, du er færdig med at beskrive den, så kan vi så få alle de involverede parter til at bidrage og få gode idéer, få funktionen udbygget og bedre og stærkere. Og lige snart arbejder så går i gang, og så kan man se, nu er den sådan set, så skal man nok ikke komme med flere gode idéer, når den er gået i gang, men sådan er det, og så er det altså vedtaget. Men det er bare Trello, og det er rigtig lækker lille fedt projektstyringsprogram i den lille klasse, så alle kan følge med. Og du skal bare acceptere invitationen, jeg inviterer dig på, og så ruller du direkte ind på det her board, og du kan selvfølgelig som bruger oprette dine egne boards til dine egne folk og dine egne ting, så det gør du bare. Jamen jeg glæder mig til at arbejde sammen med dig herinde, og få styr på de ting, der nu er. Så husk at subscribe. Snakkes ved. Hej.